2720 Vanløse. Det var stedet advokat Åge Krog valgte, da han sammen med familien flyttede fra Aarhus til hovedstaden. Og at det blev Vanløse, var der flere gode grunde til. Vi skulle bruge et sted, som lå tæt på byen, og et område, som samtidig var lidt med noget grønt, noget natur og nogle gode skoler. Fortæller advokat Åge Krog, der til daglig arbejder inde i hjertet af København. Derfor er han glad for, at der er en metro i Vanløse. Fra jeg går ud af døren her til jer derinde, der går 20 minutter. Når han er fri, bruger familien meget tid ude i naturen. Børnene er hele tiden ude at lege, og det er rart, når man er fri, at muligheden er der for, at man kan løbe sig en tur, og man ikke hele tiden skal holde for rødt lys. Der er helt klart en Vanløse sjæl. Når man er her og bor her, jamen så bliver man på den ene eller på den anden måde en del af det. Det kan være fodboldklubben, det kan være den lokale historiske forening, eller hvad man nu lige brænder for. Men der er noget lokalmiljø i Vanløse, som er det er lidt provincielt, men på den måde også meget hyggeligt og meget dansk. Hvorfor gøre tingene sværere, end det er?